stolt nok sørge for, at alle de svage mennesker kommer til at ramme den overligger. Og det er i pausen på søndag den 12. maj. Stolf tolererer ikke de værdige svage overliggerliga-deltager, der ikke kan ramme. Så hvis du ikke kommer i parken på søndag og støtter de danske mestre, så er du død ved kølle. Ja, det var alt fra Dolf. Vi ses på søndag. Sådan. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.